26. december 2004. Underjordisk jordskælv og tsunami. Jordskælv i det Indiske Ocean 2004 var et undersøisk jordskælv udløst den 26. december kl. 1:58 dansk tid med epicentret vest for øen Sumatra i Indonesien. Jordskælv forårsagede af subduktion og igangsatte en serie af ødelæggende tsunamier langs med kysten af de fleste landstrækninger, der grænser til det Indiske Ocean, som dræbte mere end 225.000 mennesker i 11 lande og oversvømmede kystområder med bølger, der var op til 30 meter høje. Det er en af de naturkatastrofer i historien med flest dræbte. Indonesien, Sri Lanka, Indien og Thailand blev hårdest ramt. Epicentret befandt sig 160 km vest for Sumatra, tæt ved øen Simeulue, og lå i 30 km dybde. Flodbølgerne, som blev udløst, traf Sumatra kort tid efter, og de øvrige ramte kyster nogle timer senere. De nåede Sri Lankas sydlige kyst omkring 9:20 lokal tid. Nogle steder traf de strandene med en bølgehøjde på 10 meter, men lavere højder, 3-6 meter, var sædvanlige. Bølgehøjden afhænger blandt andet af, hvor grund det er for en strand, hvor bølgen træffer og hvor kraftig tsunamien er. Kraftige efterskælv pågik i timevis. Det nordligste ved Andamanerne er den bengalske bugt. De kraftigste udløste mindre flodbølger. Mindre kraftigere efterskælv fortsatte i dagevis. Registreres i Danmark. Jordskælvet blev registreret af det internationale netværk af seismografer, lige så hurtigt som rystelserne bredte sig gennem jorden. En seismograf er et fintfølende måleinstrument, der er specielt designet til at registrere rystelser fra jordskælv. De første rystelser nåede de danske seismografer ca. 13 minutter efter jordskælvet. Den største rystelse nåede Danmark ca. efter en time efter jordskælvet, hvor jorden i Danmark hævede og sænkede sig i alt 4 mm over en periode på 20 sekunder. Og så langsom en rystelse kan den dog ikke mærkes af mennesker. Omkomne i de direkte ramte lande ved det Indiske Ocean. Omkomne omkring de 600.000 plus. Skadet omkring de 125.000 plus. Savnet om de 40.000 plus. Hjemløse 1,5 millioner plus. Nordiske lande, som har mistet indbyggere, som har opholdt sig i landene omkring det Indiske Ocean. Danmark 46 bekræftet omkommet. Finland 121 bekræftet omkommet. 57 savnet. Sverige 457 bekræftet omkommet. 86 savnet. Norge 79 bekræftet omkommet. 5 savnet. Indonesisk tid. Jordskælv finder sted. Registreres på det geofysiske institut i Jakarta. Styrke bestemmes til 6,5 på Richterskalaen. Efter 16 minutter varsel publiceres fra Hawaii. Efter 30 minutter kan bølger antil 10 meter høje begynde at ramme Sumatras vestkyst. Efter 1-2 timer bølgerne kommer frem til Thailand, det sydlige Myanmar og dele af Malaysia. Efter 2-3 timer bølger kommer frem til Sri Lanka. Rammer bølgerne også Coromandelkysten og Kerala i Indien. Svagere bølger langs Malaya-halvøens sydkyst. Området er skærmet af Sumatra. Efter 3-4 timer, Maldivernes 1193 øer bliver ramt. Efter 6-7 timer, Somalia, Kenya, Tanzania blev også ramt. Der blev fra forskellige lande efter få timer meldt et stort antal omkomne og savnede, og tallene stiger for hver dag som gik. Sumatra i Indonesien var området, hvor de fleste mennesker mistede livet. I alt har flere end 600.000 mennesker mistet livet. Jordskælv forårsager heldigvis sjældent tsunamier. En tsunami kan opstå, når et jordskælv under havet forårsager en så kraftig lodret forskydning af havbunden,
at hele vandsøjlen kommer i bevægelse. En vandret forskydning af havbunden vil ikke medføre en tsunami, selvom jordskælv også under oceanerne hurtigt bliver detektet og lokaliseres. Tager det længere til at beregne, om jordskælv har potentialer til at generere en tsunami. De danske nødhjælpsorganisationer, der hjælper ofrene af tsunamien. Det Røde Kors, Folkekirkens Nødhjælp, Læger Uden Grænser og Red Barnet. Tsunamiens opståen og udbredelse. Omkring 86% af alle tsunamier bliver fremkaldt af undersøiske jordskælv. De resterende opstår ved pludselig fortrængning af store vandmasser. Dette kan skyldes vulkanudbrud, kystnære bjergskred, undervandslaviner eller meteornedslag, der rammer havoverfladen. Tsunamier optræder for 79% vedkommende i Stillehavet. På randen af Stillehavet i subduktionszonen, hvor den pacifiske ildring forskyder tektoniske plader i jordskorpen sig over hinanden, hvilket fremkalder såvel vulkanaktivitet som hav- og jordskælv. Et jordskælv kan kun fremkalde en tsunami, når alle de følgende 3 betingelser er opfyldt. Der er størrelse 7 eller mere på Richterskalaen, det typocentrum ligger nær jordoverfladen eller på havbunden, det fremkalder en lodret forskydning af havbunden, der sætter den ovenforliggende vandsøjle i bevægelse. Hvordan kan vi forudsige tsunamier? Den eneste mulighed er for at opbygge et varslingssystem for jordskælv, tsunamier og andre naturkatastrofer i fremtiden er ved at opbygge viden om, hvordan jorden fungerer. Herved kan man eksempelvis lære at tolke mulige faresignaler, der kan opstå, inden naturkatastrofen rammer. Tak for opmærksomheden. Signe og Annalena.